og velkommen til Økonomi i det Grønne med jeres vært, Andreas Dorf. Hej, jeg surer slet ikke. Jeg har fået et spørgsmål fra en anonym seer, der skriver: i mange tilfælde er det en dårlig idé at trykke flere penge, men hvorfor er det nogle gange en rigtig god idé? Se, det er et rigtig godt spørgsmål, og det kan vi illustrere med en lille historie. Vi bygger os nu et lille samfund. Der er arbejderen Svend, der er hans lillebror Leif, der er arbejdsløs. Der er købmanden fru Hansen, og der er banken. Banken vælger nu at trykke flere penge. Det kan vi se på, at Svend han får 200 kroner i stedet for sin tilvanlige 100 kroner. Svend han skal nu ud og handle ind, og da han kommer hen til købmanden fru Hansen, vælger han at købe 2 liter mælk i stedet for kun den ene, for han har fået flere penge og føler derfor, at han har råd til mere. Fru Hansen har nu fået flere penge, og derfor vælger hun at sætte arbejderen Leif i arbejde, da hun har råd til det. Det vil resultere i en større omsætning af penge, mindre arbejdsløshed og en større BNP. Derfor er det en rigtig god idé nogle gange at trykke flere penge. Tusind tak, Andreas Dorf. I lige måde.